Og nu stiller vi om til udsendelsen Her er dit land, mand. Danskere fra hele landet diskuterer med den tidligere elitesoldat Carsten Mørk, der nu underviser erhvervsledere. Ja. Og så vil du ikke blive tilbage for nogle af de ting, som er beskrevet i bogen? Nej, det vil jeg nok ikke. Jeg ved det ikke, desværre. Nej. De øvelser, I har i Aalborg, ligner de dem, som man hører beskrevet i bogen? Nej, det gør det ikke. Slet ikke? Nej. Tror du så, at det danske forsvar er lige så godt? Ja, det tror jeg. Jeg tror, at vi har en god uddannelse. Og det tror jeg også, værnepligtige har, selvom de kun når de 9 måneder. Ja. Man kunne måske stille spørgsmålet til Carsten Mørk, om der er meget forskel på det, der foregår i Amerika, og det, der foregår på en dansk kaserne. Ja, absolut. Det er for mig 2 vidt forskellige ting. Der er tale om, det der er nævnt her, det er den danske soldat, den uddannelse han får. Det der var tale om i Amerika, der var der tale om, det var specielt uddannede soldater. Det vil sige, det er en anden grunduddannelse, det er et andet niveau, der startes ud fra, og derfor kan disse 2 ting egentlig slet ikke sammenlignes. Vi er igen i gang med Her er dit land, mand. Og vi har lige hørt en soldat fra Aalborg sige, at han synes Carsten Mørk, som sidder her og har skrevet en bog, at hans bog sådan er meget gribende. Vi er igen et publikum. Vi er blevet lidt flere i dag, og det er jo dejligt. Vi er næsten 100, og Else Lidegaard er min medstudievært. Og her sidder vores ikke hovedperson, for det er han jo ikke. Men der sidder den mand, som i aften skal være boksebold eller forsvarsmekanisme, eller hvad han nu vil være, for en diskussion, der kunne komme til at handle om, hvad er det mænd gør, når de går helt derud, hvor nogle kvinder i hvert fald siger til sig selv, der har jeg stået af. Eller det kunne handle om, hvad er det for et forsvar, et lille, fredeligt land som Danmark skal have, hvis vi overhovedet skal have noget. Og det kunne også handle om, hvorfor vælger erhvervslivet en mand som Carsten til at lære sig noget, når erhvervslivets topdirektør eller mellemleder, jeg vil lige vil sige for en gang skyld, forlader de airconditionerede chefkontorer og de store kompendier og skal ud i livet. Fordi sidste gang den bredere offentlighed har hørt om Carsten Mørk, det var vel nok, da han oppe på en lille ø i Limfjorden lavede et kursus, der varede en uge. Og på det kursus, der bad han nogle ledere, jeg tror det var for Bikuben blandt andet, om at gå et par kilometer med en lille bitte kanin inde på det bare maveskin. Og når de havde gået med den og mærket den rigtigt, så skulle de flå den. Først skulle de slå den ihjel, så skulle de flå den, og så skulle de spise den. Og det udløste jo, som man godt kan forstå i Danmark, en storm. Carsten Mørk har også lavet andet end at flå kaniner med erhvervsledere. Han har skrevet en bog. Han har en lang militæruddannelse siden 1972. Han endte med at blive professionel soldat i jægerkorpset. Og mens han var i jægerkorpset, tog han på et kursus i USA for den vestlige verdens hårdeste, man kan ikke kalde jer lederhalse, tror jeg, men elitesoldater. Det hed Ranger School, og det lå som sagt i USA. Og der gennemlevede Carsten, og det er det, han skriver om i bogen, sådan 3 måneder, som jeg personligt vil kalde helvede på jord. Jeg er glad for, at du synes, jeg er smart. Jeg opfatter mig ikke selv som smart. Der er lige 2 ting i det, du har sagt. Der er noget, du nævner noget med økonomi. Jeg fornemmer i hvert fald, at du siger noget i retning af, nu har du skrevet sådan en bog der, så er det lidt smart, og så høster du simpelthen en stor pose penge. Jeg vil godt sige, at for hver bog, der bliver solgt, når skatten den er taget, så får jeg 6 kroner og 35 øre. Så der skal sælges mange bøger, det håber jeg selvfølgelig også, der bliver. Så jeg håber, jeg er smart på den måde. Det håber jeg er smart på. Når du siger om erhvervsliv, du kan ikke se, hvad det bruges til, så er det fordi, du stadigvæk ikke har læst bogen. Fordi det handler om mennesker. Det handler om, det er altså en person, der er det op. Det er ikke en maskine, det er en person. Jeg vil spørge jer, for lige inden vi gik på, der har jeg forstået, at I laver i sådan morskabens dække sådan nogle kurser, hvor man skal udfordre sine grænser. Og I er jo i hvert fald en yngre generation. Hvad siger I til det, Carsten siger, og til det, folk siger til ham? Jeg kan sige, at vi har stiftet en idrætsforening, hvor vi dyrker mange forskellige former for sport. Og her kan nævnes bjergbestigning, faldskærmsspring og sejlads med gummibåde. Og der har vi derfor lavet et kursus, der går ud på at sikre, at medlemmerne ikke overskrider deres egne grænser, når de nu giver sig i kast med de aktiviteter, som kan være til fare for dem selv. Og derfor så anvender vi nogle af de principper, som Carsten Mørk blandt andet har skrevet i sin bog. Vil det sige, at du synes, det Carsten nu er blevet kritiseret for, er interessant, eller hvad er din holdning til det? Altså, der er der noget rigtigt i den kritik, der har været fremme, ikke? Men, hvad er den?
Ja, altså det der... Hvis man ser sort og hvidt på det, som Carsten var inde på, så er det da klart, det der... den oplæsning, det var med, at de skulle dræbe og så videre. Det er selvfølgelig negativt, men det er jo det, man lærer at sortere fra. Altså det er da klart, at man bliver udsat for ting, som umiddelbart ikke kan bruges, og det er klart, det skal man sortere fra, og så kan man så tage det udbytte, man nu får ud af det, i form af, at man lærer sig selv at kende på en anden måde. Det kan man jo på jeres idrætskurser, men hvis krigen kom, kan man så stå og sortere fra ude i bussen? Hvem kan det? Er der nogen danskere, der kan sige fra i en krig? Altså jeg mener, det er vi alle sammen om jo. Tror du, at du kunne? Altså jeg vil gøre en indsats, lige så vel som jeg håber, at alle, der sidder her, vil gøre en indsats. Vil du sige noget til det, eller Nej, er du enig? Ja, giver ham ret. Godt. Vi har ingen lyd. Velkommen til Lokalrapporten på denne 27. september. Og til noget ganske andet, nemlig til dagens gæst her i studiet. Og velkommen til dig, Carsten Ullitz. Du har en plan om, at du vil oprette et privat pionerkorps, som hurtigere end brandvæsen og ambulance skal kunne være frem ved et ulykkessted. Og det skal du få lov til at fortælle mig om et øjeblik. Men allerførst, Lokalrapporten var med ude på en træningsaften for nye aspiranter, og aftenen begyndte sådan her. Klar til selvtillidsprøve? Klar. Godt. Det du skal udføre her, det er et baglæns spring på benene. Du går ud og stiller dig på den anden side her, har fat med begge hænder på reglingen her, og melder klar og beder om tilladelse til at udføre prøven. Spørgsmål? Nej. Aspirant nummer 9 må have tilladelse til at udføre selvtillidsprøve nummer 2. Klar. Klar. Go. Jeg har det sådan, at når jeg kigger ned, så bliver jeg sådan en anelse svimmel. Overhovedet ikke. Jeg ved, der ligger to dernede og passer på mig, så det skal nok gå. Har du altid været sådan en, der sådan har opsøgt noget, der er farligt og spændende? Jeg ved ikke, om jeg har opsøgt det, men altså... Jo, det har jeg vel, men jeg ved ikke, om jeg er nogen ekstremist, men jeg synes bare, at det her, det kan jeg sagtens gå ind for. Der er en rimelig sikkerhed bag, og de passer på dig, så det går helt fint. Hvad er det, der tiltrækker dig ved at blive sådan en eliteredningsmand? Ja, først og fremmest, det kan da godt være, at det lyder lidt fransk, men det er måske det at kunne redde andres menneskers liv, og så også spændingen ved det. Ja, spændingen ved det. Det her, det minder jo meget om noget af det, vi har set sådan på tv fra Jægerkorpsets optagelsesprøve. Det er ikke sådan, at du selv har en lille jægersoldat i maven, vel? Jo, det har jeg vel nok. Jeg har været på kursus op i Jægerkorpset. Og ånden fra Jægerkorpset, skal man sige, lever videre, fordi vi fortsætter aftenen. Er I klar til næste opgave? Klokken er nu blevet cirka 5 minutter i 11, og der blæser en temmelig kølig vind herude ved Alvedøre Stationsby. Og det bliver ikke mindre køligt for deltagerne, når de nu skal ned i vandet her. Det er Vestvoldens mudrede Ane-pøl, der ligger og venter på dem. Først en længere svømmetur blandt gamle cykler og indkøbsvogne. Dernæst flere hårde fysiske prøver, og til sidst en evaluering. Og så er nattens selvtillidsprøver overstået. Ja tak, og hvis man har brug for lidt spænding, udfordring og hårde strabasser, så er pionerkorpset måske noget.
21 år, og til daglig er tømmer. Og grunden til, at jeg meldte mig til det kursus her, det er, at det første er kommet til at fungere som træner. Ordentligt til Grønland sammen med MC. Okay. Og jeg har gjort det i snart 7 år. Og grunden til, at jeg meldte mig til kursus, det var, som sagt, at udvikle mig som træner for at prøve noget andet. Jeg hedder Kasper Frey, jeg er snart 16 år. Jeg er medlem af Pentathlon, og det er et led i vores instruktøruddannelse. Jeg hedder Lars Buk, jeg er 16 år, gør første G, og jeg går også i Pentathlon. Så jeg kommer også på at blive instruktør senere, og så for at kunne bygge min egen cykel. Jeg vil lige, når jeg henter kompas, vil vise jer, hvordan man indstiller et kompas og bruge det. Så får I så et kortudklip. Så I kan altså ikke se på kortudvejene, så der er heller ikke så stor mulighed for at snyde. Derfor siger jeg til jer, følg kompasset, stol på kompasset. Fordi det er rigtigt, det er ikke jeres hoved, der er rigtigt. Det er helt sikkert. Kompasset viser mod nord, der hvor den røde pil er. Og I tror måske, den er lige helt moderne altså. Det mangler jeg lade fuldt morgen til, så bliver jeg her. Okay. Godt, stop! Jeg vil gerne have lov at sige velkommen til det her TAG 1-kursus. Det er et fantastisk spændende kursus, vi har meldt jer til her. Vi skal køre den her weekend her. Jeg håber, at jeg glæder jer lige så meget, som jeg er glad til at møde jer. Og jeg vil indlede med lige at præsentere de her mennesker, som skal hjælpe jer igennem weekenden. Og vi kan starte med Jan Hansen, som er faktisk nye her alle sammen, og det er jeg også selv, hvis nogen siger noget. Og Jan, han står for alt, hvad der hedder udstyr, og som den primære opgave, og selvfølgelig også instruktør og medhjælper på kurset. Og Lars Bo, hans primære opgave bliver at være instruktør. Og Michael Winkelmann, han er gummibådsspecialist, ekspert, og står i øvrigt også på udstyret sammen med Jan Hansen. Og så er der Michael Christensen, derovre, som hans primære opgave, det er bogføring og regnskab og instruktør, kommende instruktører. Så er der Carsten Ulitz som medhjælper, hvis det skulle blive nødvendigt, fordi han er i og for sig sammen med jer. Det er i underbukser. Så tøjet er inden de svømmer. Ja. I underbukser. Ja, der er ikke noget der. Uden underbukser. Det tager ikke 2 minutter at svømme derover. Det klarer I hurtigt. Alles klar, herr Kommissar! Ja. Du får en frisk Ganz klar, Herr Persson. Vi får lov at sove. Ja, kom nu. Ikke så meget brok. Afsted med jer. Thomas, du skal lige få fat i reglen. Godt, Mika, er I lige klar? Det er godt nok satset, drenge. Det er udmærket. Godt, kæmpe! Tro på det! Det er da god nok. Nu er det godt af helvede til noget. Ja, det er sgu det til. Det er ud i tunge bier. Det er godt kæmpe. Ja, det er godt, Fuld. Godt kæmpe. Så er det op med jer. Så til træerne.